Hej, jeg hedder Lisbeth, og jeg vil gerne byde jer velkommen til Regus her på Parallelvej i Lyngby. Her er store corporate virksomheder herude, men kvæg DTU og CPH Business School, så er der også et rigtig spændende iværksættermiljø. Og her hos Regus, vi har selvfølgelig plads til dem alle sammen. Så er vi kommet ind i receptionen, og det første, der møder dig, det er dine søde, smilende og professionelle receptionister. De tager ikke kun imod dig, men de tager også godt imod dine kunder, så de får en god oplevelse, når de kommer og besøger dig.